kan de se, hvad jeg er? Ja, de kan selvfølgelig godt se min personality og se, jeg er flot. Jeg er nemlig videnskabens sidste resultat. Neurosten, autopsykopat. Man kalder mig problembarn i gamle dagedags. De siger, jeg er erotisk psykopat. Og jeg er arvelig belastet og hovedfuld af sex. Og et større, mindre værtskompleks. Jeg har normale anlæg, men de skal elskes frem. Hormonerne, jo, de er parat. Men at få instinkt og hypofyse klemt sammen i et system, så der ikke sker noget forfærdeligt, det er et problem. Er skolen sorte for? De andre siger, jeg går og stikker dem med nåler og klipper hak i deres hår. Stjæler deres strømper, deres slik og deres stil. Jamen selvfølgelig. Jeg er jo skizofibril. For jeg, som er et problembarn, jeg tager mit tøj og flår, slår ruder ud og skriger, jeg vil dø. Så ryger jeg op til regionslægeren og bider ham i låret. Selvfølgelig. Jeg kan jo ikke gøre foråret. Vores rektor siger, tanken er mig lidet angenem. Men egentlig talt, så skulle du have nogle klø. Det har han faktisk noget så ret i. Men hvordan får man ham til? Det er desværre for mig et uløseligt problem. Jeg har stjålet masser af ting, hvor jeg har været omkring. Jeg har stukket ild på og solgt min mors forlovelsesring. Jeg var alene hjemme med min svoger en hel nat. Alligevel så skete der ikke noget. Det skvat. For jeg, som er et problembarn og ligner en ingeniø, er 4.000 gange mere erfaren. Jamen, om jeg så lå og slede divaner med omtrent en halve by, hvad så? Jeg er unormal. Jeg er syg. Min far, han siger så tit, når han hører mig komme hjem, jeg ved ikke, hvad vi skal gøre med det barn. I gamle dage var det nemmere, der tælede man dem. Der var problembørn nemlig ikke noget problem.